Som altid, så skaber jeg jo en række bonusser i forbindelse med min strikkebootcamp til dig, der køber lige med det samme nærmest. Så alle dem, der har købt her efteråret lige med det samme, de fik altså opskriften på den her sweater her. Men der er flere bonusser endnu. Du kan også sagtens nå at vinde en bonus. Og den næste bonus, den er til dig, der køber inden den 15. Og det handler altså om at strikke knaphuller og knaphulsstolper. Så hvis du nu overvejer, at i stedet for at lave en sweater, så vil du hellere lave en bagland. Jeg mener jo en cardigan. Kom også et lille fif til, hvordan du kan klippe op, hvis du hellere vil det. Altså hvis du vil lave en cardigan, en raglan cardigan. Så er den næste bonus, det handler altså om at klippe, om knaphuller, om knaphulstolper, om at få samlet op her til knaphullerne, så det bliver nogle fine kanter. Det var bonus nummer 2, og det er, hvis du køber inden den 15. Nå, så er der jo en bonus mere tilbage, og det er altså til dig, der køber til og med at strikkefestivalen på Fanø er slut. Der får du simpelthen mit kompendie om at tilføje lommer. Og det er uanset, om du strikker en sweater eller en cardigan, så nogle gange så er det bare lidt rart med de der lommer der. Og der har jeg lavet et kompendie med 5 forskellige lommetyper. Der er påsatte lommer, der er lommer, der er strikket, mens du strikker, og så er der lommer, hvor du lige skal lave lidt fiksfakserier. Nemlig det, man kalder en afterthought pocket på engelsk, altså... På dansk har det ikke noget navn, men det betyder, at du rent faktisk, når du er færdig med at strikke din cardigan og prøver den på, så kan du lige beslutte dig for, nå, hvor er det lige, jeg vil placere mine lommer. Og så kan du bestemme det derfra, og så strikker man lommerne direkte i cardiganen derfra. Så det er super, super spændende, og det er jo altså så frem til og med den 19. 20. 21. Så hvis du køber enten 23. Lad os sige det. Hvis du køber enten 23. så får du også bonusmaterialet med på lommer. Og alle dem, der har købt, altså dem, der var med i foråret, dig, der har købt allerede nu, du får jo også de her bonusmaterialer, som jeg snakker om nu her. Ja. Hvorfor overhovedet at have bonusmaterialer med? Tænker du, hvorfor alt det her ikke bare er en del af bootcampen? Det er fordi, at bootcampens lektioner, de er faktisk tæt pakket. Der er ikke plads til mere. Men jeg vil gerne tilbyde lidt mere, hvor du ligesom på egen hånd kan udforske nogle ting. Så det er jo ikke en del af undervisningsmaterialet, men det er nogle videokompendier, jeg har skabt. For at du måske kunne have lyst til at gå lidt mere i dybden med nogle ting. Så husk det nu. Køb inden den 15. og få knaphulstolper og knaphuller, det der med at klippe op bonusmaterialet. Og hvis du køber inden den 23. så får du også bonusmaterialet med om at tilføje lommer til dit strik. De her bonusmaterialer, de er jo kun til dig, der er med på bootcampen her. Det er ikke sådan, at man kan komme til at købe dem efterfølgende overhovedet. Sådan er det ikke. Måske så er der nogle af elementerne, jeg tager med i nogle af mine andre kurser, men det er ikke noget, der kommer til salg efterfølgende. Så glem det nu ikke. At for bare 300 kroner, der kan du være med i det her online strikkekursus. Så glem det nu ikke, at for bare 300 kroner, der kan du være med i det her online strikkekursus. Der bare 5 uger fra uge 40, 41. I uge 42 holder vi ferie, 43, 44 og 45. Og efterfølgende, så er der 3 uger, hvor du arbejder på egen hånd, hvor jeg stadigvæk popper ind og kigger op til dig i Facebook-gruppen. Og... ja, når vi er færdige med de 3 uger, så trækker jeg mig stille og roligt fra Facebook-gruppen, men Facebook-gruppen den bliver ved med at være åben til dig. I de 5 uger, hvor bootcampen den løber, der får du mail hver uge fra mig med et nyt kompendie, og du får også lige, hvor jeg lige tjekker ind og svarer, highlighter nogle af de spørgsmål, der har været. Så, jeps, købslinket, det finder du lige herunder, så hvad er der at tænke over overhovedet? Kom nu bare med, kom og vær med. Ha' det rigtig godt. Vi strikkes ved.